bæredygtighed er et udtryk for en teknologis eller kulturs indflydelse på naturgrundlaget. Det handler i grove træk om, at vores påvirkning på naturmiljøet ikke skal være så ødelæggende for vores planet, at de fremtidige generationer ikke har de samme muligheder for at opnå den samme velstand, som vi har i dag. Kort sagt er det en udvikling, der opfylder nutidens behov, uden at gøre skade på de fremtidige generationer. Når man snakker om bæredygtig udvikling, så kigger man på de tre dimensioner, der er. Den første dimension, det er økonomisk bæredygtighed. Den anden er social bæredygtighed, og den tredje, det er økologisk bæredygtighed. Økonomisk bæredygtighed går ud på, at vi efterlader et sundt, men ikke gældspladet samfundsøkonomi til de fremtidige generationer. Den sociale bæredygtighed går ud på, at via menneskers deltagelse i samfundet, får de opfyldt deres menneskelige behov samt deres materielle behov. Den økologiske bæredygtighed går ud på, at vi som mennesker og borgere i verden efterlader et sundere miljø- og naturrigt samfund til de fremtidige generationer. Og vi står her i Hjertet af Gentofte, hvor projektet Regnvand i Haven tager sted. Og Regnvand i Haven, det er et projekt, der er blevet opstartet i Gentofte Kommune. Det går ud på, at de giver borgerne i kommunen en chance for at bidrage til et mere bæredygtigt samfund, samtidig med at de tjener penge på det. Og essensen i projektet, det er, at den almindelige borger, som for eksempel bor herinde, de kan tage deres regnvand, og så kan de simpelthen sælge det til kommunen og få penge for det. Og den her aftale, den her nye bæredygtige måde at gøre tingene på, den er faktisk god for begge parter. Fordi som man kan sige, at den enkelte borger i samfundet, de får penge mellem hænderne, og kommunen, de får vand billigere, og det gør også, at de kan bruge det her regnvand til f.eks. toiletter og tøjvask, men også til vanding af haver og marker, i stedet for at skulle bruge vores eget grundvand på det. Projektet Regnvand i Haven er et bæredygtigt og innovativt projekt, fordi at ved kraftig regnskyld kan der forekomme så meget spildevand, at kloakker bliver oversvømmet. Og alt det vand, som er med i oversvømmelsen, det kan komme og gå op på vejene og ned i kældrene, og det kræver rigtig mange ressourcer at få under kontrol igen. Derfor kan man sige, at projektet er innovativt og bæredygtigt, da det vand, som kommunerne bruger og opkøber af borgerne, det kan de bruge i stedet for at overforbruge af det grundvand, som vi har. Vi sidder her hos private borgere i Gentofte Kommune og kommer frem til, at de to dimensioner under den bæredygtige udvikling, som hedder økonomisk bæredygtighed og økologisk bæredygtighed, passer meget godt på det her projekt Regnvand i Haven. Dette begrunder vi på grund af, at hvis vi starter med den økonomiske bæredygtighed, er fordi, at mennesker i fremtiden vil få penge mellem deres hænder og penge til eget forbrug fra kommunen af, og også staten af, hvis det bliver til et landsdækkende projekt. Og samtidig gør det også, at staten, hvis det er i fremtiden, og det bliver bredt ud til hele landet, at de ikke skal betale for kloakoversvømmelser og generelle oversvømmelser i haven og i kælderne, hvilket også gør, at deres økonomiske vækst bliver til en positiv udvikling, i stedet for, at de skal bruge en masse penge på erstatninger og din og datten. Udover det mener vi også, at den økologiske dimension passer rigtig godt på det, fordi at det bliver mere bæredygtigt til de fremtidige generationer, hvor at i stedet for at bruge grundvandet til vanding af haver og marker, så hvis det bliver et vellykket projekt, kan man eventuelt bruge noget af det her regnvand og filtrere det, og i princippet kan bruge det til hjemmepleje, til vanding af haver og til vanding af marker, så grundvandet stiger, så man har mere vand, og man ikke opbruger det, så de fremtidige generationer bliver sikret i den forbindelse med, at de altid har en ressource, som grundvandet, de kan falde tilbage på, hvis det er, at det går galt, eller hvis det er, at det her projekt stopper. Ja, og så skal vi også inddrage nogle af FN's bæredygtighedsmål, som de har sat op. Og til det her, der har vi valgt at tage udgangspunkt i deres mål nummer 12, som hedder ansvarlig forbrug og produktion. Og da vi føler, at det er bæredygtighedsmæssigt, er det, der passer bedst ind i det her projekt, som vi har valgt at tage udgangspunkt i. Og FN's beskrivelse på projektet lyder på, at økonomisk vækst og bæredygtig udvikling kræver, at vi hurtigst muligt reducerer vores fodaftryk på naturen, ved at ændre den måde, vi producerer og forbruger vores varer og ressourcer på. Og det er ligesom det, vi mener, at vi prøver at gøre her i Gentofte, at ændre vores fodaftryk på verden, ved ligesom at bruge det her regnvand, der falder ned,
til alt fra 12 liter til vanding af marker og haver, i stedet for at bruge vores eget grundland på det, der er en meget værdifuld ressource for os.